Det har altid været Brøndby, lige siden jeg var lille. Viggo Poulsen, 16 år. Offensiv midt, Brøndby 17. Yes. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du psyket. Ja, nu er jeg psyket mig, mand. Viggo, dejligt, du har lyst til at mødes med os her. Selvfølgelig. På Brøndby Stadion. Vi skal jo lære dig lidt bedre at kende i dag. Så kan du ikke starte med at fortælle os lidt om, hvordan det startede for dig med fodbold? Men jeg startede egentlig som 3-årig. I Vallensbæk, men der var ikke noget, jeg 08'er, der var ikke nogen 08-årgang dengang. Så jeg var egentlig med min storebror, som er 06'er, så jeg spillede med de store gutter helt fra, da jeg var helt lille. Og spillede egentlig der i 1-2 år, hvor der så efterfølgende, da jeg blev 5, tror jeg, der kom der sådan her 08-årgang, hvor jeg har spillet der, og gjort det godt indtil U11, hvor at Brøndby så bankede på døren. Og så spillede Brøndby fra U11 til U17 med masse opture og nedture. Ja, og det skal vi tale en hel masse om i dag. Jeg lige må blive lidt som 3-årig. Ja, det var tydeligt. Ja, det tidligere start til fodbold. Ja. Men var det bare, var det fordi storebror spillede, eller hvad var det, der trak dig? Storebror har aldrig helt haft en stor interesse for fodbold, men jeg tror bare, jeg var meget livlig som knægt, og mine forældre, de skulle bare sende mig ud og lave noget, så jeg ikke var så irriterende derhjemme. Mm. Fordi at når jeg ikke spillede fodbold derhjemme, så blev jeg irriterende. Ja. Ja, så jeg skulle bare ud af døren og ud at løbe. Ja. Og det handler jo selvfølgelig om noget helt andet, når man er så lille. Hvornår begynder du sådan også at finde ud af, at du er rigtig god til fodbold? Lidt hen i femmands, tror jeg. Vi havde nogle gode spillere på holdet i Vallensbæk, som også spiller i Lyngby for eksempel. Der begynder vi sådan at kunne spille med mod de gode hold og slå nogle af dem. Og allerede der tænker jeg, okay, det kan godt, hvis nok ikke så meget dengang, men jeg havde da en lille tanke om, at det godt kunne blive til noget. Ja. Ja, så endte det jo med at blive bedre og bedre i Vallensbæk. Ja. Og så kom vi hen i 8-mands. Hvor jeg så også spiller med en årgang over. Og vi, jeg husker, vi har en sæson, hvor vi er ubesejret. Og efter den sæson, der var det Brøndby. Ja, ja, du siger, at som U11, der banker Brøndby på døren. Hvordan fungerede det egentlig? Jeg startede faktisk på sådan noget topcenter ude i Brøndby, som det må så have været sådan en U10-spiller. Ja. Hvor vi løb rundt i vores røde dragter ude med alle samarbejdsklubberne fra Brøndby, tror jeg. Der var nogle spillere fra Solrød, og nogle fra Vallensbæk og sådan noget. Hvor man ligesom kunne, det første gang, hvor jeg trænede med sådan seriøse trænere, og jeg kunne mærke, at spillene var helt anderledes. Det var noget helt andet. Mm. Så ja, det var fedt at prøve at måle mig med nogen, der var mit niveau dengang. Ja. Og det ligesom der, det startede, og Brøndby, de holdt selvfølgelig øje, når vi også trænede ude på banerne ude i Brøndby. Ja. Så det var derigennem, det kom. Så de kunne lige, hvad de så, og så kontaktede de og spurgte, om du kunne tænke dig at skifte til Brøndby? Ja. Var du i tvivl der? Nej. Nej, det har altid været Brøndby. Ja. Ja, lige siden jeg var lille. Ja, prøv at fortælle lidt om det. Du er fra Vallensbæk. Hvad har Brøndby fyldt i dit liv, også inden du blev spiller her? Mm-hmm. Ja, altså jeg tror, det var nok farmand, der var Brøndby-fan. Og lige siden jeg var lille, har han trukket mig med ind på stadion, der altid ligger i familien. Mm. Vores naboer rundt omkring, alle er Brøndby-fans, og det har altid været Brøndby. Ja. Var der en spiller, når du var lille, der kom ind og så Brøndby her på stadion? Var der en, du rigtig godt kunne lide?
Det er så lidt senere, men jeg kunne rigtig godt lide Lindstrøm, da han var der, fordi han var en ung spiller, som også kom op igennem akademiet. Som også ligesom er et tegn på, at det sagtens skal lade sig gøre. Også nu kommer der flere og flere. Det er jo kun godt for os unge spillere. Ja. Du skiftede så til Brøndby, og det var jo ikke helt fremmed for dig, fordi du ligesom havde været til de her træninger, topcentertræninger osv. Var det alligevel en omvæltning at skifte fra Vallensbæk til Brøndby? Ja, altså ja, det var meget anderledes. Der var ligesom, jeg kunne huske, da jeg kom ud i klubben, der havde vi specifik træning, hed det. Mm. Hvor jeg møder ind første dag, kan jeg huske. Møder ind et kvarter før træning, og tror, jeg er i god tid. Og der er alle de andre allerede ude på banen. Så sad der to gutter og ventede på mig derinde. Og de havde jo allerede været i gamet før. Og så blev jeg så trukket med ud på banen der, og troede, jeg var i god tid, men alle stod og allerede jonglerede og sådan noget. Jeg var helt overrumlet der. Og så gik vi ind i gang med det her specifik træning, og ja, det var sgu meget fedt. Ja. Ja, så det var nok den største forskel. Der var nogle flere trænere og noget anderledes træning med meget højere kvalitet. Ja. Hvad hedder det? Betød det noget for dig, at det var netop Brøndby, du endte med at skifte til, når det var dem, du har holdt med? Ja, altså, der var inden jeg skiftede, var der interesse for andre steder, men jeg har altid... Hvor? Ja, i Nordsjælland. Mm. Der var jeg oppe og træne en gang, men følte mig aldrig rigtig tilpas. Nej. Og så lige så snart Brøndby sagde det mindste, så vidste jeg, at det var 100%, ja. 100% her. Det var familien vel også meget glad for, ja, ikke? Det var også dejligt tæt på. Ja. Hvad hedder det? Hvordan forløber årene så op til, som sagt, du er jo 18 år, så 17 nu. Mm. Hvordan forløber ligesom din tid i masterclass? Altså lige siden U11 der. Jeg startede i U11, hvor jeg synes, det hele var sådan lidt... Det var lidt svært. Jeg var lidt efter teknisk der, synes jeg. Mm. Fordi jeg havde været vant til, i Valsbæk var det hele bare fremad, og nu skulle jeg lige pludselig få den med ryggen til målet, som jeg aldrig havde prøvet før. Men jeg var heldigvis hurtig til at lære, og det blev nemmere og nemmere. Ja. Jeg blev bedre og bedre og begyndte at blive en vigtig spiller på de forskellige årgange. Ja. Ja. Vi dækker jo sådan fra U17 og op på 3 point. Så jeg tror, altså, når jeg ser dig første gang, så er det jo som første års U17-spiller. Mm. Og der skulle du også bruge lidt tid på lige at komme i gang. Kan du prøve at fortælle lidt om... Ja. Jamen, det er jo altid fra U11 op til U15, der er du kun med din egen årgang. Og på U17 første gang, der skal du spille på hold med nogen, der er ældre. Mm. Så det var klart noget, jeg skulle vende mig til. Ja. Men at der var lidt mere fysik, de var lidt større. Og man skulle nok lytte lidt mere til dem, fordi de var jo... Har jo trods alt spillet lidt mere fodbold end selv. Så de havde nok ret i de ting, de sagde. Ja. Og så var det også noget mærkeligt noget for mig, at ikke at skulle starte inden til at starte med, fordi det har jeg jo været vant til, når jeg bare har spillet med 08'erne. Så det skulle jeg klart vende mig til. Ja. Og kæmpe mig så også på holdet til sidst. Ja, fordi du har, som jeg husker, det er en rigtig god forårssæson. Ja, efterår, tror jeg. Er det efterårs? Nej, det er ikke forårs. Nej, forårssæson, ja. Forårssæson. Ja, altså din anden halvdel af første år der. Præcis, der. Så får du lavet mange mål og assist. Der begynder vi at snakke med træneren om, at det var, ja, det var en forløsning, det første mål der. Fordi at jeg viste træning, jeg har et godt spark og de forskellige ting, at jeg kan sagtens lave mål. Men der var bare et eller andet i de kampe der, og lige snart jeg fik hul på bylden, så begyndte målene og assistene. Ja. Hvordan arbejdede du med det der med, altså pludselig at skulle starte ude? Mm. Altså... Var det noget, du... Altså, ja, hvordan arbejdede du med det, og hvordan begyndte du så at gøre i forhold til de indhop, du så fik, og så videre? Ja, det er noget med, at man skal selvfølgelig være god hver gang, men prøve at give sig måske 110% til træning, så. Fordi det er ligesom der, du beviser, at du skal spille, og så lad være med at have en dårlig reaktion, når du så først får at vide, du starter ude. Mm. Stadig vise, at du så er en god træningsspiller og stadig gør de andre bedre. Ja. Så du ikke bare går rundt og er sur på banen, for det hjælper ikke noget. Nej. Og nu er du så andenårs. Nu er du en af dem. Mm. 09'erne.
skal lytte til. Ja. Man er også kommet rigtig, rigtig godt fra start i 17-sæsonen. Mm. Og snuser til U19, har været med, spillet en pokalkamp, scoret. Sidst. Det er også oversidst. Ja. Men altså, ja, så prøv at sætte lidt ord på den her sæsonstart for dig. Det har været, som du siger, en god sæsonstart, hvor jeg igen, det jeg arbejdede med sidste sæson, det her med at få slutprodukt på tingene, det har jeg været god til den her sæson. Mm. Har lavet en masse mål og endnu flere assist faktisk. Så det var noget af det, jeg arbejdede med sidste sæson, som jeg bestemt har taget med videre ind i denne sæson. Ja. Hvad vil du, hvis du skal beskrive sådan din egne styrker, hvad er dine største styrker? Jeg vil sige, jeg er en spiller, som kan få den i nogle svære situationer. God på bolden, kan godt vende op på en mand. Og god, når jeg kommer op på sidste tredjedel, til måske at være den kreative, som ser en aflevering, som de andre måske ikke kan se. Og så kan jeg også godt være målfarlig, har et godt spark. Ja, og spark med begge ben, ikke? Det kan jeg godt. Ja, jeg synes sådan, at vi også har set dig spark med både med højre og venstre. Ja. Er der noget lige nu, du har fokus på i forhold til, hvor du gerne vil udvikle dig endnu mere? Nu her, når jeg har været med U19 her på det sidste, der er det meget, jeg synes, man skal være meget mere klar i duellerne. Der er noget mere fysik at give ind, og nogle store drenge kommer og der kan du også spille mod 0-5'er. Ja, det er jo 3 år ældre end mig. Så helt klart være mere klar i duellerne, og måske give 100% i duellerne alt, hvad du laver, fordi at hos 17 kan man godt komme til at slappe lidt mere af, fordi at der er måske lidt mere overskud der. Mm. Men så stadig give sig fuldt ud på U19. Ja. Hvordan vil du sådan, hvis du ser på hele den her periode, vi lige har talt om nu, hvordan ser du så din udvikling i den periode? Jeg synes, den har været rigtig god. Jeg har som sagt bevist, at jeg kunne få de der mål og assist med ind i sæsonstarten. Det var noget af det, jeg sådan gik lidt og tænkte over, om det bare var den, det forår der, eller om jeg faktisk kunne få det med ind. Så den har været vigtig. Og god så også bevist, at jeg godt kan spille op på det U19-hold. Ja, og hvis der sidder folk derude og ikke har måske set så mange U17-kampe, positionsmæssigt, så kan du også dække flere positioner i offensiv? Ja, inde på midtbanen helst en offensiv midtbane. En tier? En tier, ja. Der følger. Tieren er ved at uddø, jeg siger, det er den ikke. Vel, slet ikke. Slet ikke. Nej. Det er det, du helst vil ikke. Inden central. Ja, inden central. Der føler jeg mig mest komfortabel. Ja. Men I spiller jo lidt også nogle gange nogle lidt forskellige systemer i masterclass. Ja. Så du kan også godt have udgangspunkt i en af siderne, for eksempel. Jeg har spillet mest på midten, faktisk. Ja. Nogle gange har jeg spillet lidt en 8'er lidt længere nede på banen, hvor man også måske er mere på bolden, og er mindre afgørende op på sidste halvdel. Men jeg kan bedre lide at være ham, der skal skabe det op på sidste tredjedel. Også jeg har altid, for da jeg var helt lille, kunne lide at lave mål. Så ja. Det er altid deroppe, jeg helst vil være. Ja. Men har du haft et, nu sagde du Jesper Lindstrøm. Jeg måske også godt minde lidt om hinanden på nogle punkter, sådan, også i spillet. Ja. Men har du ellers haft nogen, som du har sådan set op til, som du har kunne lade dig inspirere af? Jeg har fået at vide, Svartov på et tidspunkt, som også, han er 2 år ældre end mig, der er ikke meget forskel. Noget med, at han har flere aktioner efter hinanden, noget han var rigtig god til, som jeg også godt kunne finde ud af, at kunne ligesom spejle mig i ham, ja. Og ligesom kigge på noget af det, som han går og laver inde på stadion. Ja. Og så nævnte du det her med, at det var godt for jer unge at se, det her med, lige nu er du så lidt Bischoffer og Narte, som Kviskoven selvfølgelig. Ja. Hvad betyder det? I går jo op og ned hinanden nede i kælderen. Hvad betyder det at se de der folk, man har gået op og ned af, lige pludselig brudt igennem herinde? Ja, det betyder utrolig meget. Ligesom det der med at vide, at det er muligt. Vi går ikke og bruger vores ungdom på noget, som ikke er muligt. Så det er utrolig dejligt. Også de holder mange, de der, når de har fået debut, så de taler, de holder. Ja. Det er også rart at høre deres rejse. Ham, den nye Rajovic, som lige har fået debut, det er jo en helt anden rejse end Clement, for eksempel. Mm. Med at han
du kunne godt ryge af i Brøndby, og så stadig få det til at ske. Så det er rart at vide, at alting er muligt. Ja. Hvad hedder det? Hvad drømmer du om som fodboldspiller? Jeg har altid sagt, at lige meget hvad, skal jeg først ind på stadion, og så må vi se, om hvad det bliver til efter. Men Brøndby har altid været det første mål i hvert fald. Ja, det synes jeg er et godt mål at have. Ja, det. Viggo, tusind tak, fordi du havde lyst til, at vi kunne lære dig lidt bedre at kende. Selvfølgelig.